trying to hide. Du må række dig op. Jeg holder tårne, det vælter ikke. Det er op. Op med den, ja. Op, ja. Så skal du bygge trapperne højere, jo. Men så bliver jeg for højt. Nej, du bygger bare flere trapper. Du må gerne. Nej, nej. Stop with me! Yes, stop with me!